opholdsforbud. Det er den ene del, der ikke bliver lovgivet om før til efteråret. Resten når vi faktisk skal lovgive inden sommerferien. Og det er fordi, vi har jo aftalt i aftalen, at vi skal gå så langt, som vi overhovedet kan inden for Danmarks internationale bestemmelser. Men jeg har det sådan, at det er jo ikke en menneskeret, for eksempel at få lov at bo i Vollsmose. Og hvis det er der, man laver dyb kriminalitet, så må man flytte væk derfra. Det har jeg det rigtig, rigtig fint med. Jeg synes ikke, vi kan efterlade helt almindelige mennesker, der bor i nogle udsatte boligområder, og skal finde sig i, at der er nogen, der skal gå og være konger og grever og baroner og styre de her områder. Og det er jeg rigtig glad for, at man nu op til 10 år kan få et opholdsforbud. Og bryder man det opholdsforbud, så er det lige præcis tilbage i fængslet. Men hvor sikre er I på, at også menneskerettighedsjuristerne er enige i den betragtning, hvis du kommer dertil? Nogle af landets dygtigste jurister, de arbejder i det her hus, og de har vurderet, at det her kan man godt gøre. Så skal vi selvfølgelig prøve til, hvor langt man kan gå. Der er jo også helt almindelige lovlydige borgere i det her land, der må tage deres familie og børn og flytte et andet sted hen i Danmark, fordi de skal flytte på grund af job.